Og hvad er det? Ja, konge. En ond eller god konge? Bestemt god konge. Og hvad er det nu, Tom? Ja, cowboy. Jeg lukker nu. Okay. Er det en god cowboy? Ja, der vil en god cowboy. Okay. Der var engang en meget gammel mand, ja. Som havde meget ondt i ryggen. Han var ude og gå en tur. En solskinsdag. Der var blomster. Den gamle mand havde også dårlige knæ. Han mødte engang sin konge på sin gåtur. Den gamle mand ville sige... Den gamle mand ville sige... Hvor kongen svarede... Goddag, gamle mand. Goddag. Den gamle mand ville gerne bede kongen om noget. Jeg vil gerne bede kongen om noget. Sig dog frem, men Kunne jeg få lov til at blive gift igen? Og kongen sagde... Det var den gamle mand meget glad for. Så er jeg glad for. De har måske en til mig. Og kongen sagde ja. ja. Kongen hentede koppen til, hvad kalder man det, gifteceremoni. Men Åh Gud, Det er cowboyen, der skal stå for vielsen. er det cowboy? Det kan jo nok. hvorfor han søgte også en partner for livet. Så hvad du lige skal springe ind som partner? Som hvad? Som partner? Som partner. Ind og giftes med? Så kom præsten og viede de to herrer. Åh Gud, jeg vidste ikke, jeg var homoseksuel. Jo, det er det i mit konge.